Skal du så lave en intro? Hello guys, my name is Cage Master. It's faggot. and thank you all for your views and all your subscribers and nuts. And Hvorfor lader du ikke bare My køre? name is Sir Diggalot. Alex, hvorfor lader du ikke bare køre hele vejen igennem? Fordi de fylder voldsomt meget, når jeg skal uploade dem. Eller de tager rigtig lang tid at uploade, når de er så lange. Ja, så kan du sgu da bare cutte i det bagefter. Nå, ja, Er det ikke 30 minutter omkring? Jo, men dem jeg filmer, de er sådan 30-40 minutter. Og du optager i hvert fald i over HD vil jeg gætte på, så er det i hvert fald... Altså hver en fil fylder cirka 250 megabyte, så det vil sige, at det er 1 gigabyte for hver video. Det er sgu da egentlig ikke særlig meget, altså. Det er Jeg meget. har kun en ting at sige. Peter, go fuck himself for Counter-Strike. We got dirty bomb. Altså, havde jeg haft WoW, så havde jeg nok ikke siddet og spillet det her, men okay. Nej, men ikke hvor jeg vil se at nej, Jeg men kan jeg... bare gå ind og se ved jeg spille GTA. Ja, altså, jeg mener, dirty bomb var bedre end CSGO. Det er mere sjovt, og det er gratis. Ja. Og det er gratis open cases her i også, eller det koster i hvert fald ikke. Nej, det er Real money. Og det er også bedre end WoW. Ja. Ej, nu må det kræfte mig. Niklas, Nej. du kan fandme 17 pik, kan du ikke? Det kan han, men jeg Det tror er ikke, han faktisk vil. rimelig god til. Det er han vel godt. Hey Kasper, hvorfor er du ikke in-game, Thomas? Fordi jeg spiller WoW. Har du sat mig på han? Mener du det seriøst? Ja. Kasper, Det er faktisk lidt nederen. Ej, det er Jeg er faktisk... ingen i en raid. Undskyld, du kan altid spille dirty bomb. Det Kasper Det nu gjorde du spille også, dirty da vi bomb. Ja, spillede Battlefield, Kasper. lige når jeg er færdig med der i WoW, lige hurtigere. 3 timer senere, han spiller stadig WoW. Er du stadig WoW? Seriøst? Ja. Bailers bare. Nej, Kasper, nu må du lige trække... Nå, lidt okay, ned og så af kom WoW. al haten. Ja, Nej, nej, han lavede samme nummer, da det var. Hvad kan man sige? Altså sådan noget som jeg har... Altså... WoW, ikke? Og det er bare time consuming og Nå, life consuming. Prøv at se Kasper. Nå, Og det er løn. Der viser begge tegn sig bare ret tydeligt. Ja, nemlig. Kasper, bare gør ligesom jeg prøver, hver gang jeg sidder inde i WoW, så bare ignorer Brug skæg! Ah! Wow. Pust æg, ikke? Så lige puste æg. Du skal. Puste æg. Men skal du sidde i WoW, skal du bare huske at puste dine æg, så er det godt igen. Pust dine løg. Og det kan jeg også godt. Det var ulækkert, det der. Nå, okay. Hvilket minder mig om... Nej, never mind. Hallo, Consult Hallo. Elite. hallo. Fuck, mennesker sidder bare overalt. Det er bare... hvad sker der? Hvorfor Det er er en jeg dag. Det er der? da også unormalt, at de Det sidder er overalt. noget poro. Hvorfor sidder de overalt? Det er poro. Ej, hun forsvandt. Fuck. Det var en græn. Shit. Det er fucking poro. Niklas. Du har aldrig nogensinde taget en bil der. Niklas. Gå væk. Ej, gå da væk. Ja, Nej, Niklas. det er på. Ej. Det er fandme Christian. Nej. Hvad nu er det? Vi skal jo også få Christian til at spille der. Nej, han siger sådan, jeg sutter. og du har ikke noget imod, at han siger det sutter, eller hvad? Nej, jeg sagde lige internettet sutter. Nå. Når man kan spille til LAN sammen med, jeg tænker, der er nogen, der er på skolen med bærbar, jo. My point has been made. No, I want to stall det this. skrev til mig. Hvad fanden var det? Ja, satan. Hvad biler han så ind? Ja, lige præcis. Hvad er han for en Det er en lol-faggot til venner. Ja, hvilket jeg også lige vil sige til dig, Niklas, som du ikke bliver sur på forhånd, hvilket du gør uanset hvad. I morgen der går jeg ind og spiller med dem, og bliver ikke noget... Undskyld. Nej, du også høre det. Det er Alex, der gerne vil spille Dirty Bomb med os i morgen. Goddammit. For helvede. Kom Ja, tilbage her, jo. Hvad sagde du? Undskyld, jeg hørte ikke, hvad du sagde. Tak. Jeg tror du snakkede om LOL eller WoW. Altså, jeg kan gerne spille Dirty Bomb med os i morgen, det var det eneste, jeg hørte. Var det det? Nej. Det er jeg glad for, Alex. Jeg er glad for, at du fundet på noget andet end at spille LOL. Seriøst? Jeg fejlede 3 gange eller sådan noget. Jamen, jeg kan godt høre et eller andet bad, men jeg er jo ikke sikker på, at det var Danny, lige få den nu bare ned. Der er Tak, ikke noget Niklas. galt. Det var faktisk rart. Ham der Green, han er virkelig irriterende. Ja, han er så... Dø nu for satan. Danny, tæsk ham. Amen. Fedt, Danny, du bare satte den over i sengen. Tak. Godt, Danny. Det sagde med godt teamwork, det der. Lige præcis. Ah, fuck me. Jeg kunne godt bruge lidt hjælp her. Forkert. Det vil pære. Den er så med en laser, der er lige drunk. Jeg har ikke set Niklas bruge en god laser endnu. Nej, Niklas, du... Wow, okay, så hold den op lige det, at den... Nej, fedt. Du er så god. God. Shit, mand.
Alex, du skal til at lave highlights i stedet for, kan jeg mærke. Lol. Hør, har vi ikke nogen, der kan repair det der shit hurtigt? Nej, not really. Det er svært, når ingen på hold rigtig går ind. Jeg kan få nogle kills. Nu skal jeg snipe Alex om igen, så han tror han Oh my... Hvad, skal vi nå at se et afsnit, Daniel, eller hvad? Nej. Så tænd det fjernsyn der. Prøv at du kan ikke rigtig sidde og klage over Alex hele tiden skrider for at gå i ting til film, når du hele Jo, tiden skrider det for kan at han. se Det kan, afsnit. jamen, det kan han godt. Det må han jo godt. Hvad fuck snakker du om? Altså, jeg kan godt høre, at han kan det ikke, men... Og nu spørger han om, hvad det er, vi snakker om. Alex, forskel på dig og mig, det er, at jeg siger ikke, at jeg går i seng for at sidde 2 timer i min seng. 2 timer? Jeg starter en film, Sidder og så går der og et kvarter, så falder jeg nok i søvn. Fuck it. Mens lortet bare kører. Ja, yeah, so what? Det er bare så, det godt bliver at sove. Spil og strøm. Ja, det er sådan Niklas, han kommer med Oh den my næste God. undskyldning. Alex, hold nu bare munden. Åh Jeg ja. er snart sur på dig. Nå. Holy shit. Alle de fucking granater, der kom fra ham green der, det... Bortrættes. Lol. Nam nam. Hvad fuck? Så Jamen, fast på den der ammokasse. Hvad fuck sker der for det? Hvad sker der for, at Niklas er har førsteplads? Fordi han er jo så pro. Ja, det sker tit. Ja, det tror vi godt nok også på. Det er der så ingen, der tror på. Godt, Og jeg ret Kasper. den der green. Den skal du se på, der er en laserstråle. Jeg ved, Alex er stadig sniper, man kan ikke se ham. Ja. Jo, Niklas han har fundet mig mange gange. Han sidder bare over ved siden af bilen. Shut up. Det ved jeg godt, men jeg kan ikke se ham derovre. Himlen er løbet over med et bat. Ligesom du gør. Det er derfor, han kalder det hemmeligheden. Ingen andre, det er fordi ingen andre er dumme nok til at gøre det. Jeg tror kun det er derfor. Oh my god. Reload. No. Reload. GG guys. GG Reload. alright. Ej, ham der green, han er bare irriterende, han er. Jeg kan simpelthen ikke forstå ham. Det er som om, hver gang man prøver at slå ham, så kan han lige flyve Wow. op til siden. Det er fordi du kan walljump hele tiden. Det gør han også. Han misbruger det bare. Jamen det er helt vildt. Jeg spillede også mod en Kira på et tidspunkt, der var hun blev bare ved med der wall jump. Jeg havde ikke en chance. Det gør ham der også, han spiller også Kira. Jeg gør det også, når jeg spiller Medic. Jeg helt walljumper hele tiden. Det er fordi folk ikke kan finde ud af at gøre. Nej, jeg har lige 2 XP nu. Det mener du ikke. Ej, nu tager du gas på mig. Godt, Rasmus. Det er hvad jeg vil se. I'm giving up, guys. Nej, sgu da ikke. Du kan da se, jeg er level 5. Nej, det kan jeg ikke. Det var så meget sjovt, så jeg mangler lige præcis et XP. Nå. Et Xbox. 20 Fuck. minutter. 20 Yes. 20 minutters Hvad record smager det tilbage. bag? Hvad smager det bag? 20 minutters record Jeg har tilbage. en kamel. Okay. Er du en kamel? Jeg skal ikke snakke om kameler. Hvad Okay. siger du, Mikkel? Altså, kan du bedst lide dem der dromedar-agtige dyr? Jeg sidder og Det med overvejer at et gå ud og pukkel fyre på. 4.000 af Skal på- det være den der agtige Cases. kamel? Dem der med 2 pukler. Det er med 2 pukler helt Og, klart. Den er jeg eller, rød på. kan du... Ja, hvad? Har du det? Ja, der Men det gode, Det er sjovt. sidder du så mellem puklerne, eller sidder du ovenpå dem? Så med Begge. helvede. Er det godt? Ja, det er Nam sjovt. nam. Du er alene. Det er ligesom at ride på en forvokset hest. En forvokset Ah, hest. navnet er sammen med Poro. Eller en meget behåret hest med 2 store fingre på ryggen. Ikke en, vi kæmper. Hey, Fluffy Slot har endelig valgt at komme ind. Jeg er lige blevet færdig. Slotten, han blev færdig med Supek, så kom han ind. Jeg håber, det var sjovt. Spillede du lige med alle dine venner der lige før? Var Fluffy? Og undskyld, hvad for venner. Det er bare sjovt, når du siger det der til mig i enten WoW eller LOL, fordi så er det for det meste altid, fordi jeg gør det, Niklas. Hvad for De venner. tror, de er dine venner, Alex. Ja.
Skal vi ikke være friends her på World of Warcraft? Jo, det skal vi. Ja. Nu er vi venner. Har I set der afsnit af How I Met Your Mother, hvor Ted han møder en via World of Warcraft? Nej. Nej. Vi ser ikke ham. Og i betragtning af, hvor mange der spiller, så er det egentlig ret trist. I'm not interested in your schnitzel. Jo, altså, jeg har nok set, jeg har set alle med How I Met Your Mother og sæsonerne, jeg kan bare ikke huske det så godt. Nej, jeg husker heller ikke lige noget med... Men Niklas, det er fordi Alex han skal ind og blive gift i World of Warcraft, så man tænden går jo. Jamen, jeg har selv tænkt. Jeg spiller ikke roleplay servers, om jeg må bede. Det gør jeg, gør du ikke? roleplay. Hvad foregår du så på? Jeg spiller både PV og PvP, jeg spiller bare ikke roleplay. Spiller Arsen Dawn, RP. Det er da den bedste del af det. Nå, og det ved du alt om, Niklas. Ja, Ja, han, det kan jeg bare godt lide. Kan du høre, han gør? Det Så er altså bare med sådan, de det er sådan, der, do you wanna date my avatar? Små tøser. Nå, jeg kan ikke komme ind. Date my avatar. Nej. Hallo. Hej, Rasmus. Jeg prøvede at komme ind, så jeg kan bare... Shit. Hvad så, Niklas? Nå. Get bomb, bitch. Men du har... Hvad fuck er det? Han har Airstrike. artilleri. Superkill. Hvem er det der? Er det også Kira? Nej, det er Arti. Ja, det er artilleri, er det ikke? Artifarti, du ved. Men er det ikke også Kira, der har det? rum og cola, Er det ikke Bacardi Party. Det er sådan næsten det samme. Næsten. Du ved noget Artifart, du ved. Rum og... Ja, fuck nu. Yeah, we all know. Au. Schnitzel. Ham der har en cold fucking goddamn aura. Jeg bliver skudt fra alle sider, for satan. Ej, det var bare bagfra. Bacardi Party. Det er så også alle sider, det tager. Artifart, du ved. Don't fight it. Suck it. Like the mom did yesterday. Oh my god. Faded, just... Jeg var ikke engang kommet ud af min fucking spawner, så blev jeg ramt af en shotgun. Ej, så står... Fuck dig ham. Det er dumt. Suck motherfucker. Hvem er det, der sidder til fjernsyn? Nå, det er hjemme med dig, Niklas. Er det Danny, der sidder og ser noget? Det tror jeg faktisk, det er. Tror. Du burde vide det. Du kan se ham. Du skal dreje hovedet 2 centimeter, så kan Men du det se. har jeg ikke lige tænkt mig at gøre lige forløbig. Siden jeg sidder på sådan en turret, der dræber alle lige nu, så... Tror jeg bare, jeg bliver her. Fuck. Au. Tak. Hævn. Could you like nut? Oh my like god, nuts? for helvede, mand. These nuts. Farvel. Oh, that guy, he's dead. Fuck dig, Niklas. Jeg gjorde det hele repareret port og alt muligt, så jeg ikke kom forbi og det. Og nu kommer der bare en fede laser, så stikker han røven på mig. Wow, jeg har reddet 2500. Kom ind for kagemand. Kom ind for Ej, hvor er det nederen. Det er næsten bullshit, det der. Det var fucking godt. Ej, gå da væk. Fuck, han er træls som der. Det er jo nu... Oh, fuck, hvad er det hedder? Det var nux. Ja. Ja, jeg kommer op. Og så skal vi have hævn, vi skal. Hvor er den henne? Det ved jeg ikke. Jeg drejer med Niklas nu. Det var fandme træt om. Hvad er det, Ej, B. hvad er det Danny han sidder og ser? Pas. Peter Pan. How fuck your mother. How I bang your mother. Mother. Motherfucker. Ej, shit, Klasfesten 2. Who's your daddy? Jeg har ikke tænkt mig at se den. Helt fejl, jeg kan ikke komme. Okay, jeg folk bare... Fuck. Ham der Ja, det er det. Creepator, eller fuck. Oh god. Nu skal jeg deploy. Ja. Der er ikke nogen for os, der spiller med laser, så gør jeg det kraften bare. Artilleri, fordi jeg knæder Niklas med den. Hallo. You wanna date my avatar. De fucking miner, der er overalt. Okay, jeg kan bare se, at jeg fik damage sådan med næsten hver evig eneste bump der. Men fik ikke noget gæld.
Jeg er ramme satme den? glad for, at jeg gik ud af uge for at komme ind og spille Dirty Bomb, for at så sådan den her loading Hvorfor er der screen. ingen, der defender det der godt nok fucking irriterende? I er gode til det. Niklas! Sådan. Vi... For satan. Oh no. Ja. Åh, pisse, jeg skal ud og hente noget top nu. Sorry, Alex. Du kunne bare ikke holde dig selv tilbage, hva'? Nej, jeg kunne. Nej, det var ikke til dig, det var til Mikkel. Oh god. Hvad, spildte du, eller hvad? Ja. Hvor er håndklædet? Ud over det hele. Fucking dø. Det der sker, når man sidder med sådan, det bruger Niklas ved alt om, han sidder jo hele tiden med der pisting, der er bare, så skyder alle lækker forbi inden for en radius af 1 mm. Know the feel. Lige snart Niklas bare ser skyggen ind, og kan han bare fyre med den der sentry dernede mod en. Den skygge er til at... Hvor han bare sådan... Det er derfor, han elsker at sidde i den fucking tank. Fuck, man. Det er bare godt. Dammit! Jeg var lige i gang med at execute 2. Ah. Men du fik den ene. Ja. Er I snart færdige, eller? Ja, Vil du komme ind? om en minut. Nej, den er jo fuld. Nej, det er ked af at høre. Nej, jeg er Niklas, ikke han er fuldstændig ligeglad, det rager ham. Ej, det kunne jeg slet ikke høre. GG. Oj. Oh shit. Hold hvad? Wow. Fedt nok. Lol, er det ved at... Ej, seriøst. Hvorfor det er så fedt, at folk de vælger lige pludselig bare at køre 100% på at kigge på alt andet. Ja, det synes jeg også. GG. Jeg har gjort alt, hvad jeg kan. Og alligevel ligger du på sidste pladsen. Det er fordi, det ikke gælder om at få kills. Nej, men hvis du ligger på sidste pladsen, betyder det heller ikke, at du har taget objectives. Satan, guys. Wow, vi tabte. GG. Har I tabt nu, Nej, det eller er kun hvad? første objektiv. Det første objektiv, tror jeg nu. Min orden heller ikke. Og Jeg har fundet overtime på noget. Jeg har fucking 5 minutter. Ja, fuck, det var bullshit. Lækkert. Nå. Hvad skal vi nu gøre? Det er næsten umuligt for mig at vinde nu. Med mindre der selvfølgelig bare en sentry til eller sådan noget. Ja, det er så sjovt. Back it. Det var ikke Jeg derfor. lige jeg lige ikke selv sådan tænker, ej, hvis det nu var en century, kunne jeg vinde. Og vinde, det er der jo. Hosa! Hovsa, hva'? Skal I dø? Jeg tager bagved dig. Nej, not really. Jeg var sikker på godt. Lad mig vise på den. Jeg misbruger dig. Wow. Somebody is waiting for me. No. Lol. No one's waiting. Han der Poro der, han skal bare dø med fucking AIDS. Med AIDS. Han skal dø med AIDS. Sammen med AIDS, så skal han bare dø på samme tid. Ja. Når AIDS dør, så dør han. Ja. Åh, fuck. Jeg har ikke tænkt Gå på det. væk. I'll be back. Der kommer airstrike. Coming in for Gør det? baby man. Ikke det gjorde nogen forskel. Hvem var det, der sagde, at jeg var på sidste pladsen egentlig? Det var Kasper. Det kunne jeg aldrig finde på, Niklas. You know nothing, John Smith. Dammit! Hvad fanden laver du? Sorry. Jeg kan ikke se på grund af dig. I got you, Mikkel. Jeg du ikke- havde du må- en million kan du penge give der. mig- Så Kan en eller anden putte, hvad hedder det? vi skal nok Ammo-pack ned. plan for det. Nope. Jeg er ingen, der kan putte ammo-pack ned. Fuck nu af, man. Hvordan overlevede jeg? I have Fuck, hvad er det honestly så? no idea. Hey.
Umuligt at undgå. Kunne den dø, eller hvad? Oh my god. Det er fake. Wow. Ja, defend. Run, niggas. Every single one of you. Jeg løb forbi hele, og så alle så mig nærmest, og så løb forbi mig, hvis jeg så plantede den. Gå ind og stop dem, Just run for it. Men ingen gjorde noget. Nej! Stop den nu. Vi når den Det ikke. gør jeg. Wow. Fuck dig, Niklas. Ny bold. Wow, hvis det ikke lige er for mig der. I får den sikkert ligesom I gjorde sidste gang. Sure. Inden for 10 sekunder. Nej, 0 sekunder faktisk. Time limiten var overskredet. Just saying. Nej, ham der cook der, han var en fucking faggot. Så hvis nu diffuser den igen, kan ikke stoppe dem. Så. Nice. Hvorfor Nej, havde du på samme tid med mig, Nick? Men Hvad var det der for noget bullshit? det er ikke bullshit. It's Nå, always vi bullshit. taber nu. Vi skal have den der live der. Nej, fordi der er objektivt mere bagefter. Hvis vi taber den her, så bliver jeg sur. Just Ja, hold muligt. it, just hold it. Det er bullshit. Ja, vi kan alligevel ikke diffuse den nu. Nope. GG. Åh, for satan. Ja. Det fik en næste headshot. Gør det fandme igen. Det var sådan. Fuck, det var nederen det der. Jeg synes det er epic det der. Vi når lige at overleve på overtime igen. Ja. Kun os. Og vi har kun sådan 4 minutter tilbage nu. Nå, nu skal vi nok tog den derind. Nej. Ramt i toget. Det er træls. Sådan en tog, det gør Hvor altså du skal ondt. hen? Bare kom. Hvor er du henne? Der, okay. Sådan en tog, det gør fandme ondt, mand. Hvor der blev ramt af et tog. Ja. Jeg så bare en eller anden. Åh, der er en bag ved mig. Det er vist Niklas, fordi det han gik rundt med en bat. Det er ikke den vej. Hvor er lortet henne? Det er et godt spørgsmål. Hop your Så han er med derinde. Nej! Nej! Ja, tilbage, guys! Bagud. De går rundt bagved, de kommer bagfra. Jeg var så tæt Den der på. pro der, han er seriøst bare 100 faggot. Ja, Christian. Hvor er du end er? Vi er også tæt på at få den første ind allerede. Nå, så prøver vi igen. Vi har Der er to personer. Ja, men de var her også før. Åh. De er fucking belastende. Så løber jeg igen. Jeg er bare blevet af vejen igen. Så du lige løb den vej igen. Mhm. Det er fucking Poro. Han der pro der, ikke? Lå I hele vejen derom bagved. Seriøst, man skulle nærmest tro en wallhacker, seriøst, fordi han står der hver eneste fucking gang. Tag den igen. Jeg har ikke sådan. Det var Wow, ikke, hvor det irriterende. Hvordan kunne han nå at return den på den tid? Fuck, det What? gik alt for hurtigt, det der. Return? Han hacker sikkert. Nå, men det er ikke engang løgn, det var sådan noget med, at folk døde, og så klikkede han bare på den, så var den tilbage igen. Det kan være det er en peak. Pas. Måske Kunne det i hvert fald godt være. Dø, Cook. Wow, what? Jeg gør bare, hvad du gjorde. Hvad gjorde jeg, Rasmus? Hva? Du blev ved med at tage det der lorte ting. Tell me, Arnold. Ham seriøst, mand. Hvorfor bruger jeg det shotgun på deres hold? Jeg er ved at være træt af det. Der er en, der sidder og tager et hårdt sug af et eller andet. Det lyder sådan. My asshole. Rasmus. Ja? Kom frit frem. Nope. Haha, prøvede du? Nope. Nej, jeg var så tæt på. Wow.
kan stadig godt nå det, hvis folk bare når for, hvis vi når for den dag, så kan vi nå det. Oh fuck. Hvorfor er der ingen, der tager den? Nej. Hvad? Det bokker, det bokker. Bare. Jeg kan ikke se kassen. Den er væk fra mig. What the fuck? Hvis det er noget for den dag, der ikke også, så vi vundet. Ellers så kunne vi klare det. Men nu vi ikke få den ind. Nej. Nej. Alex, lad her, siden til mig, jeg tager den. Jeg lover hurtigt end dig. Okay, tak. Pas på, der er en oppe i et lille lortevindue der. Godt, der er en, der tager ham. Alex, var klar til at fik næste op. Det er den eneste måde, vi kan nå det på. Goddammit. Så er der noget til. Det... Nam, wow. Pause! I er bare 3 laser oven på den der. Fedt. Bare dræb ham, mand. Der er ingenting, vi kan gøre tilbage, Alex. Der er ikke rigtigt. Nej, noget narkom. Jeg prøver det at være god der. Jeg glæder mig til at vise jer det her klip i morgen, fordi det er fuldstændig bugged. Jeg kan ikke se kassen. Vi skal aflevere det til. Det kan jeg ikke. Har du husket at komme lyd på i dag? Ja. Fuck, man er tæt på comeback, det der. Ej, 2 det var det gange. hele tiden. Og virkelig irriterende. 3 gange vil jeg med at sige. Første gang, der var det på overtime. Tredje gang, anden gang var det på Nå, overtime. drenge, Daniel, er du stadig med til at sende afsnit? Nej. Okay, jeg skrider nu. Nej, det gør du ikke. Nej, det må du ikke. Hvad er det for noget? Har så klokken er? Nå, okay. Undskyld, er klokken kvart 10? Er det for hårdt for dig at være oppe? Ja, det er faktisk rimelig sygt. Og så har jeg også 2 cases, jeg skal åbne. Det er nemlig også. Jeg så Vi går ud om case så. Jeg overvejer at købe 4 cases mere. Jeg overvejer at spare op. Hvor er Kasper henne? Han døde. Ja. Han gik ind i WoW. Er du gået i niveau igen, Kasper? Ja da. Nej, han er i mappen. Kunne Han godt lige finde på. joined. Kasper finder bare en ny map. Bare glem det. Ja, jeg er den på autojoin, så jeg kunne ikke rigtig stoppe den. Nej, jeg siger bare, at finder en ny map. Nåede du aldrig at komme med? Nej, sgu da. Nå, var det et godt game, vi havde der? Ja, det var fantastisk. Det var godt, jeg gik ud af WoW for at sidde der. Du har også bare spurgt os om, hvornår og... Men nej. Og når jeg var færdig. Så det kan svare nok været noget ud af Woden faggot. Ja. Han ikke også denied engang, han skal selv, det var han svarede. Hey, jeg fik bronze Phantom. Så skal nok. Og hvad gør du så? You take no fall damage when landing. Okay, ret at vide. Reduce duration being spotted. Okay. I need Phantom. I need him. Fuck den klam ting han får det der.